Så det irriterer mig rigtig meget, at jeg ikke ved det, ligesom er så god til sådan noget, hvordan man taler om, og hvordan man siger til hinanden, og sådan. Derudover så synes jeg, at sådan noget med bare kommunikation i det hele taget, for eksempel at forstå helt præcis, hvad en opgave går ud på. Nogle gange så får man at vide, kan du ikke lige lave det der? Jo, og så siger man så, men hvordan helt præcis, altså jeg har brug for, at folk de siger præcis, hvad det er, de skal have lavet, hvordan, og så videre. Og det er den ene, selvom man har så højt et gennemsnit, så kan det jo nogle gange virke fuldstændig til grin, at man ikke bare kan få at vide, lav det her, og så gøre det. Men det kan jeg ikke, fordi jeg har brug for, at det bliver fortalt i detaljer, hvordan jeg skal gøre tingene. Og så kan det godt nogle gange opstå nogle misforståelser, når folk siger, at hvis du er så klog, hvorfor fanden kan du så ikke finde ud af det der? Ej, undskyld, jeg driller. Men sådan er det en gang imellem. Det sidste problem kunne være sådan noget med forestillingsevnen, og min evne til at planlægge og strukturere mit arbejde. Ligesom have en overordnet idé om, hvad jeg laver og hvor jeg skal hen med det. Det kan nogle gange godt være svært, fordi jeg egentlig kun kigger på de små detaljer i det. Så det der er nogle gange lang tid, så jeg faktisk får et konkret overblik over, hvad det er, jeg har gang i. Så det betyder faktisk, at det betyder, at jeg skal hjælpes i gang ude på en arbejdsplads. At den, jeg arbejder sammen, skal hjælpe mig i gang med en opgave med detaljer og rammer for opgaven og betingelser og hvilke krav der er. Men hvis det kommer på plads, så kan jeg sagtens levere noget rigtig godt. Og det er der nægerne Asperger-syndrom er, selvom jeg har et rigtig højt gennemsnit og på papir, så kan jeg en hel masse ting, og det kan jeg også. Men det forudsætter bare, forudsætningen for, at jeg kan de ting, det er, at der er nogen, der er villige til at hjælpe mig med at skabe en ramme omkring det, og sige, jamen først gør vi det, så gør vi det, og vi forventer sådan og sådan. Ja, det var faktisk det, jeg havde tænkt mig at sige, og jeg har brugt lidt mere tid, end jeg egentlig har fået afsat, men jeg håber, det er okay.